Jeg kan huske, hvordan vi altid fejrede nytår sammen. Og hvordan vi snakkede os igennem nætterne. Du lader mig næppe nogensinde glemme alle de looks, jeg væltede rundt imellem. Også da vi begge to fik travlt med skolen. Ham her ville jeg til gengæld ønske, at jeg kunne glemme. Selv med egen lejlighed, økonomi og tusind andre frygtelig voksne ting, husker vi at se hinanden. Men okay, jeg får også hjælp til at huske det, jeg glemmer.